Goddag, jeg hedder Michael Hansen. Jeg vil lige kort forklare denne digitale teknologi, som hedder ED-Puzzle. Målet med denne introducerende video er at vise de fordele og ulemper ved denne platform. Lige en kort forklaring. Den har den affordance, at den giver eleverne mulighed til at handle ved at svare på spørgsmål, som man nemt kan tilpasse efter elevens niveau og hermed også stilisere ens video. Her er lige en hurtig intro til, hvad programmet det kan. Det starter selvfølgelig som en lærer, og det er et gratis program. Når man har studerende, skal man jo bare give dem adgang til at logge ind her. Selve platformen her gør, at der er mulighed for både lyd, billeder og spørgsmål, og selvfølgelig videoen, som det hele drejer sig om. Vi tager lige en hurtig tur her. Man har mulighed for at hente andre videoer eller inddrage sin egen video. Der kan man altid lige justere lidt i forhold til, hvis man ikke skal vise alt og kun er noget bestemt, man vil vise. Og så kan man i løbet af videoen bestemme nogle tidspunkter, hvor man gerne vil have, at eleverne svarer på nogle spørgsmål. Det er jo denne funktion, der gør, at den her platform i sig selv er meget nyttig. Og der er flere måder, man kan stille spørgsmål på. Både multiple choice spørgsmål og sand og falsk spørgsmål. Og der er også mulighed for at følge op med feedback. Derudover får man et godt overblik over alle sine elever. Man kan se, hvornår de har været på. Det gør man et andet sted, men man har et overblik over hver enkelt, hvor meget de har gennemført, og om de har set videoen flere gange, eller slet ikke, eller også om de har svaret rigtigt eller forkert. Det er rigtig vigtigt i forhold til, hvis man skal følge op på undervisning dagen efter, om der er behov for yderligere informationer for den læring, de skal nå at lære. Jeg vil lige forklare nogle af de fordele og ulemper, der er ved denne teknologi. En af de første fordele er selvfølgelig, at det er en webbaseret platform, der muliggør, at eleverne kan tilgå den fra forskellige både mobile eller stationære enheder. Og den støtter jo derved også den flipped learning, ved at eleverne så kan se videoer hjemmefra eller i klassen. En af de store fordele ved dette platform er, at man kan tale direkte til sine elever og skabe en relation i videoen til eleverne. Det gør man ved, at man kan selvfølgelig indtale en lyd, og man kan oprette små noter i videoen, hvornår der er vigtigt at forklare for eksempel læringsmål eller delmål, som man så derefter kan stilisere med forskellige quizzer, som er hovedpointen i dette program. Og her der kan man på forskellige tidspunkter vælge, at de skal svare på for eksempel multiple choice spørgsmål, før de kan få lov til at komme videre. Derudover giver den her også mulighed for at give feedback i forhold til de svarmuligheder, der er.
Man har også mulighed for at få overblik over sine elever, når man har oprettet en klasse og tildelt den til eleverne. Så kan man holde øje med alle ens videoer, hvornår de er blevet set, og hvornår de skal blive set. Og man kan se alle elevernes niveauer herinde, og holde øje med og tilpasse ens undervisning dagen efter til det, der måske skal følges op på, hvis der er nogen, der ikke har svaret rigtigt. Der er nogle små ulemper selvfølgelig ved denne teknologi, og det er selvfølgelig som mange andre webbaserede platformer, at det kræver, at man har IT-ressourcer, altså enten mobiltelefon eller andre elektroniske apparater til rådighed. Og det kræver selvfølgelig en vis selvkontrol for eleverne at få set de her videoer. Men det kræver selvfølgelig også en lille IT-kompetence hos eleverne, men jeg ser ikke, at det er noget problem. Derudover er det selvfølgelig andre lærere, som hvis man skal sørge for, at andre lærere også benytter den samme metode, kan det jo godt være svært for dem at måske få lært det her program.